Voksen. Sat. Far. Familie. Måske stod man ikke og kiggede på det og tænkte, sådan er det at være det. Mm. Da jeg tænkte som barn i hvert fald, tænkte på det der med, hvordan er det at være min far? Der tænkte jeg så ikke følelser ind i det. Hvad han måtte have følt og tænkt og frustreret og sådan noget. Nej. Jeg tænkte bare, sådan er det at være far, sådan som han er. Det er ligesom sådan, og nu er man ligesom, nu gennemlever man selv fuldstændig det samme medfølelser på, ikke? Jo. Med frustrationer, med skænderier, med glæder, med glæde over, at ens barn har sagt det, eller gjort det. Mm. Jo, og man er på en eller anden måde nået til et sted i livet, hvor man har et stort ansvar og er givet en eller anden vis autoritet. Mm. Altså fordi man har en familie og fået nogle børn. Men det er en mærkelig kombination at have det, og så på mange måder være lige så forvirret som før. Når du går rundt i din by og bliver lidt trist over nybyggeriet, sikkert tegnet af nogen, for den er heller ikke rigtig sagen skid. Når du træder på asfalt, der er så varm, du synker i, og du banker på en anstalt, og de spørger hvorfor, og du svarer fordi. Skridt til træerne. Jeg synes meget, det er det handler om. At være forbundet til noget, man er meget tæt på. Forstået som sine børn. Og sin familie og sine venner, men også til verden som lidt større betragtet. Om man egentlig er, altså om man egentlig føler, man har noget med det hele at gøre. Om man er på samme side, om man er på samme side af det hele. I det hele. Eller man på en eller anden måde er lidt i krig med resten af verden og andre mennesker. Der er jo nogen, der ser verden som en kampplads. Mm. Konkurrencestaten. Ja. Og det er jo det, linjen virkelig siger. Ikke? Kom her, synes vi nærmer os noget, som er langt væk fra det, vi troede, vi forstod. Jamen, vi forstår nok mere og mere den der verden, som du siger, ikke som en kampplads. Ikke? Mm. Men en plads, hvor du har lov til, især overfor dine børn, har lov til at fejle. Uværligt vil fejle og må leve med, at det sker. Han har sagt dag efter dag. Ikke? Det er et vilkår. Ja, der er en stor forskel i at bevæge sig ud fra sit eget sneglehus og ud i verden, og så se på det, man bevæger sig rundt i, de andre mennesker, man bevæger sig rundt mellem, som nogen, man skal altså bekæmpe og være i konkurrence med, eller som nogen, man skal på en eller anden måde bevæge sig i et større system med. Ja. Ligesom trafik. Mm-hmm. Motorvejstrafik er jo decideret smukt, når det flyder. Mm-hmm. Overhalinger, indflætninger. Ja. Et lille vink. Konsensus, ikke? Altså følelsen af konsensus er, at mere end én person, som man så går ud fra en selv, har opfattet verden på samme måde.